Vissen Niveau. Hej. Jeg spiller videre fra mit Into Night run. Så ja, nu skal jeg lige huske at ændre titlen også. Edit Stream Info. Det har det sgu. Jeg tror også, vi starter igennem alle sammen, undtagen Skyward Sword, som ikke er blevet helt færdiggjort. Men der venter jeg med at se, om ikke vi får et Skyward Sword HD til foråret. Oh, shock! Resident Evil. Så vi prøver at spille med tank controls. Okay, jamen, så streamer jeg det med motion controls. Eller sådan et eller andet. I don't know. Jeg ved sikkert, at du får slet ikke, hvad hedder det, tid til at streame det i starten af året, Tim. Fordi du, hvis det bliver starten af året, det er det ikke engang. Det behøver det ikke engang være. Men, hvad hedder det? Hvad hedder det nu? Du skal jo streame Metroid i lange baner. Har jeg jo ladet mig forhøre og fortælle. Ikke kun Other M. Nå, jeg har Ink Ribbons. Det kan vi godt putte tilbage. Har jeg sort key, som jeg gerne vil have udskiftet på et tidspunkt. Jeg har en mixed herbs, og så har jeg en kniv. Okay, jeg tror, det her er et meget godt. Jamen, nu er det jo sådan, Bodley, at den kære champion, han faktisk har lovet, at han får en computer her i januar næste år. Nu ser vi januar 2021 overhovedet forår, eller hvad. Og det sker, eller hvad? Nå. Okay. Jeg kan ikke huske, hvordan jeg spiller, så jeg dør nok rimelig meget her i starten. Ja, det gør jeg, Jones. Jeg tænker... Fuck! Jeg tænker, at... vi spiller videre. Jeg fik et chok der, man. Er det for højt, eller er det okay? Jeg kan ikke huske, hvad er jo. Åh, oh, der. Yes, okay. Det er lige tilpas. Jeg skal have et map. Hvordan er jeg får et map? Mansion, okay. Det her, det er vejen tilbage. Third F. Basement. Okay. Typewriter, typewriter item box. Han har reddet 48 gange, ja. Nej, vi kan godt lige reset en gang her. Ja. Jeg tænker ikke, jeg gider at lave nogen konkurrence her, fordi vi har ikke spillet fra starten af. Så jeg synes bare, vi skal spille uden. Også uden, at der er nogen, der sidder og gerne vil have, at jeg dør unødigt og sådan noget. Kigger på Jonesy. Okay,
Så vi skal have fundet... Jeg har sort key. Og det kan jo være... At jeg har et eller andet, jeg kan åbne med den. Som jeg kan åbne allerede. Jeg skal have den armor key. Så bliver man udstillet. Det gør man. Armor key. Hyldet, ja. Sort key. Åh, det var mit eget spejlbillede. Jesus Christ. Allerede on edge. Luk mig ind. Luk mig ind. Det er noget med, der var længere delay på her. Ikke? Jeg skal lige se noget en gang her. Okay, den, det er der faktisk ikke. Den passer faktisk. Nej, men problemet er, Jones siger, at Twitch er blevet sådan rimelig MC omkring det der med DMCA, og der er mange af de der soundbites der, der desværre ikke rigtig overholder de regler. Så jeg har disabled det indtil videre. Simple, så oh, der var noget. Det kunne man det dengang? Nå, det vidste jeg ikke. Men yes. Det var så sort key. Jeg regner med at slå det til igen, når jeg har haft tid til at gennemgå nogle af lydene og sådan noget. Men, Jesus Christ. Hvorfor jeg hader, når kameraet det starter så tæt på. Wow. Ja, det er svært, skal jeg. De er fucking moths der. Kæft, det er mørkt. Er det bare mig? Jeg er sikker på, at Jonesy prøver at få smidt os af Twitch. Hvor er du? Men vender hun sig mod zombier? Der er en der i hvert fald. Dig? Nej, det er ikke dig. Jeg kan godt skrue lidt op på lyset, hvis det er. Tror jeg i hvert fald. Så dø dog! Jamen fuck. Hvorfor vil du ikke dø? Se, jeg er ikke død endnu. Nå. Oh shit, hej.
Gå væk, gå væk, gå væk! Løb, Jill, løb! Wow. Okay. 14 skud i gunnen, og så... seks skud i shotgun. Helmet. You unlocked it. Hvad er der herinde så? Er det et sted, jeg har været? Og det er her. Okay, nice. Okay. Brightness. Lad os prøve med 60. Nu må jeg bare sige noget. Den der dør, den er bare blevet mørkere til gengæld. Nå ja, det har jeg prøvet for helvede. Well-used bet. Er der ikke nogen Ingrid, man ser, eller hvad? Nej. Men er det ikke det dumt at gemme? Åh, det tænker jeg, det er. Jeg ved nogle gange, hvad jeg skal, hvis jeg dør igen, så... Hvis de explore lidt mere, tænker jeg. Jeg har også brugt ret mange skud, så... What? Billedet hænger skævt. Nå. Det skal det åbenbart. Åh nej. Men er det hernede? Det minder da, det er det der andet sted, vi var i. Fuck, der sker noget nu. Nej, okay. Jeg synes, at vi har været der. Vi må heller lige tjekke kortet en gang. Nej, vi har sgu ikke været der. Interesting. Okay, caution lige frem. Jeg skulle nok have taget de der green herbs, der var et andet sted. Åh nej, hvad er det her? Okay, hvad er det her? Just some old friend. Nej, det passer ikke. The battery pack. Og hvad med den gøb her? En broken shot. Nå, det er garanteret. Det er garanteret det, man skal bruge for at ikke at trigger den der fælde, er det ikke? Hvor man er ved at blive en Jill sandwich. Nej, det er måske slet ikke mening. Kerosene. Jeg har bare ikke noget hat i. Oh, ink ribbon. Okay, så kan vi godt gemme. Nu skal jeg da gerne sidde noget med det fucking vindue. Jeg er ligeglad, jeg er ligeglad, jeg er ligeglad, jeg er ligeglad. Jeg tror, det er så hurtigt, man skifter
godt bruge den der first aid spray, faktisk. Kan vi lige se, vi har den der fuel canteen der. Så først, sådan her. Det var det ikke kun et tilskud, du kan være i, om det var. Fine. Det er så interessant med det der safe room tema. Det er som om det er både sådan dejligt beroligende, men det er på en eller anden måde også, ja, hvad skal man sige? Hey, det er jo Mr. Double VIP, Retro Lasse. What up? Det er som om, der er et eller andet foruroligende håbløst ved temaet også, selvom man samtidig er sådan lidt. Det er egentlig meget dejligt, men det er også den der hylende lyd, der er i baggrunden, den er ubehagelig på en eller anden måde. Så man kan slappe af, men ikke helt. Mr. Vip Vip. La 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 la. Du vandt med, hvis jeg havde været død én til gang, Mr. VIP, så var det faktisk den kære Scotty, der havde vundet. Men, et hjerte fra, at du ikke vandt. Det var ret intenst, ret dramatisk. Armor key, okay. Nu har vi fundet noget gas. Jeg skulle have ventet med at gemme, til jeg havde. Den ligger der. Den. Okay, den ligger der. I herude. Ja. Der var de flinke regler. Okay, okay, så jeg kan bruge de der green herbs, når jeg har brug for det. Er de ikke til min inventory? Okay. Har vi egentlig været her for? Nej, men der er måske en dør herovre, som vi kan låse op for. Yes, det er nemlig ind til main lobby. Nice. Men husk nu, man kan altså købe sig til VIP. Ja. Jeg har haft nogle tekniske problemer. Skal jeg lave den større? Det kan jeg godt. Altså, du mener på selve. Jeg har lavet nogle ting om. Den opfører sig også helt anderledes, end den plejer. Er det bedre, eller hvad? Ja, det er bedre. Men holy crap, den er. Hvorfor? Okay. Jeg synes chatboxen er meget sådan bred. Plejer den at være det? Prøv lige vent, jeg laver det lige om. Jeg kan ikke rigtig lide den der. Der er et eller andet helt galt. Den er sådan meget
fylder nærmest hele skærmen. Og det ved jeg altså ikke noget om. Widgets. Har jeg måske plejer at bruge en anden? Clean. Det er nok bedre den der. Save settings. Det kan vi bedre forholde os til det der. Kan vi ikke? Er det ikke lidt bedre, eller hvad? Eller skal den være mindre? Den opfører sig fuldstændig gak i dag. Hvad sker der? Jeg må have lavet den på Streamlabs, fordi... Okay. Vi prøver der. Amen for... Fanden altså. Er det fordi jeg har sat... Oh god. Kan man ikke resette eller noget? Reset transform. Det er sådan der. Okay, nå, vi må lige se på det. Indtil videre, der må vi bare lige se, hvad der sker. Jeg synes bare, at den er kæmpestor lige nu, chatten. Altså, den burde ikke være så stor der. Det burde ikke fylde så meget af skærmen, som jeg ser det. Det har den ikke gjort før. Prøv lige den der. Er det bedre? Det er bedre det der. Nå, nok teknisk fiddle. Ja, det gør den faktisk. Måske er det det, jeg skal ud i. Det er noget med, hvor mange... Det kan man så ikke ændre. Jo. Okay, der er sket noget med den chat. Det må være sådan i dag, og så må jeg prøve at kigge på det. Alting går galt i dag, og... Det er den værste dag, jeg kan gå galt på, fordi jeg er træt og irriteret og... Nå. Nok undskyldninger. Nu går vi videre. Nå, okay, vi skal have fundet en ny nøgle.
Ja, det gør det faktisk godt, det gør det. Jeg ved det ikke, Rachel. Altså, det er som om, da jeg overførte tingene til et nyt streamprogram, der var jeg inde og hente alle linksene fra Streamlabs, vores bot service, og som har alle de her widgets og ting og sager med ting, der kommer ind på skærmen og alt så videre. Og da jeg kopierede de nye ting, eller de gamle ting, ind igen, så er det som om, den har resettet nogle ting. Min egen skyld. Det er, igen, der er ikke noget, der burde ikke gå noget galt, når jeg skifter et program, og når jeg så bruger de samme ting, som jeg har brugt fra Streamlabs i det her program. Altså, når det er det, du mener, der er min egen. Nej. Det var fordi, jeg ikke kunne sove, jo, for fanden. Jeg havde ikke sovet mere, end jeg stoppede tidligere. Nå. Jeg gider ikke mere. Jeg er træt og irriteret, og jeg skal kommentere på alting, og jeg gider ikke mere. Nu spiller vi Resident Evil. Nu er det, der sker. Så alt andet bare brænde. Nå, men det er ikke så meget eksportering. Det er igen, det er eksterne magter, der lige pludselig ændrer ting, når jeg ikke har gjort noget. Der er låst, der er låst. Nede i køkkenet var der også et eller andet, men der var også låst. Typewriter, item box, men nu har vi fået den der gaslighter ting. Prøv lige igen her. Prøv at gå her, vi går den her vej. Det var pissegodt, Jonesy. Det var pissegodt. Det er virkelig, virkelig fedt, det nye, de har lavet. Uff. Ja, jeg gjorde rigtig flest. Jeg var dernede 3 gange eller sådan noget. Mindst. Altså, så kan jeg så brænde lige her. Hvor meget koster det at brænde det lige? Det koster vel en eller hvad? Bare skal jeg også have noget tændte med, amen for. For filan. Jeg skal altså have den der armor key. Det var så worth, så måske det var så worth. Jeg var lidt irriteret over, at jeg skulle streame i dag, men jeg skal jo huske at underholde jer også. Fordi, ja, det er vigtigt, at I får noget at forholde jer til, og noget at se på. Underhold jer med. Jeg var faktisk lige ved at gå ind uden at have grindet fear på et tidspunkt, hvor jeg faldt ned. Retrolasse, hvor Jonesy så sagde, du kan jo bare gå hen og hente nye fear. Og på grund af det, så tror jeg faktisk, at det var det, der gjorde, at Scotty han, altså hvis jeg ikke havde hentet fear der, så havde Scotty vundet 100%. Så Scotty havde ret mange chancer for at vinde. Det var bare dævligt dengang. Lyder som om, jeg godt kunne bruge skud anima. Ja, helt sikkert, Bolli. Helt sikkert. Skal vi se en gang her. An unlit fireplace. It's not necessary to... Det er ret sådan som Professor Oak, der ringer til Ash, når han prøver at bruge en cykel ude på... Inde i et hus. This is not the time to do that. Eller jeg kan ikke huske, hvad han siger, men det er mega, mega sjovt. Nå. Det her, det er safe
roomet, ikke? Bruder Vas. Ja, desværre, Princess, men velkommen til. Nu er der blevet tid til Resident Evil. Godt, Ganna. Han er faktisk rimelig nem. Det er faktisk en rimelig nem fight. Den er faktisk ikke så fed igen, som den er nogle af de andre Settlers fights, synes jeg. The record is Jupiter. Nå, det er der. Yes. Okay. Det er der, man kan ikke gå den ene vej ud. Okay. Lad os prøve at backtrack lidt hernede, og se om ikke der kunne være et eller andet, vi har overset. Han ligger bare og chiller ham med. Og det her, det er, yes, det er safe for mig. Crap. Er det en god idé? Jeg ved ikke engang, om vi kan komme videre. Lad os prøve. Hvor meget betalte han under bordet for det? Han fik bare et ekstra forsøg, og det var nok. Det var, ja, det var rimelig tæt, vil jeg sige. Rimelig tæt. Wow, shit, hej! Fuck! Sorry. Jeg blev virkelig bange der. Nej! Så er det bedre til at bruge de der... Fuck, det er mørkt her. Oh god. Hvad sker der? Ah! Og det er bare moths, okay. The file of the accursed code. Holy crap, et chok, jeg fik en hund. Jesus. Jeg har skrivet, at jeg er blevet skiftet til... Og det har dejligt, jeg ved ikke godt. Ubehageligt sted, det der. Ubehageligt. Og det er den. Hallo?
tager min fucking... Åh, chok! Det er jeg ikke sikker på, at det er en god idé, det her. Fuck. Ej, det bliver klart nu. Yep. I knew it. Okay. Det klarede Jill. Doesn't look like it's been serviced a while. Hey, en daggert. Okay, det var ganske ikke særlig dramatisk. Dramatikløst. Antiklimatisk, måske. Snart hele. Det er lige før jeg har lyst til at hele nu. Er det der rødt eller gult? Er den ikke i danger endnu? Okay. I'm in danger. Og det er rød, rød og grøn giver full health. Fuck. Hørte I den? Åh, den er bag mig! Tada! Tag den, køder. Er du død, eller hvad? Nå. Nå ja, der gør den fra hunden, selvfølgelig. Skal I huske på, der er du red herb tilbage herude. Det har jeg allerede glemt, når jeg går ud af døren. Kan I så godt sige. The humidity has costed to rust. Du er en sød hund. Du kan altså ikke komme her. Hvordan kom den anden fra? Hoppede den over, eller hvad? Jesus, man. Jeg er faktisk også over, at jeg skulle spille Resident Evil 8, når det kommer. Nu købte jeg ikke 7'eren, men jeg endte med faktisk med, at jeg synes, den var meget nice. Den var da meget nice. Så, lad dog være. Der er flere af jer, eller hvad? Brug din dagger, for fanden. Okay.
Hvordan lyder de som aber? Og igen, det er jo Ian, der lyder som aber. Nej, det... Hvad skete der? Døde jeg, eller hvad? Men hvorfor kommer der ikke You Died op på skærmen? Okay, så jeg kan altså også godt få gasoline derud. Men det er nok egentlig dumt at gå ind i den der korridor. Det har været, i hvert fald været rimelig... Det har ikke været super godt for mig. Hvor lang tid skal du love det? Tak for den rip hips, Scotty. Åh, den rammer sgu. Den buggede simpelthen. Den tæller vist som et crash, hva'? Kan du komme ud? Medical storage room. Fear can't kill you, but zombies can. Zombies? Are you for real? Zombies. Den der dog whistle egentlig. By blowing into it, it generates frequencies only audible to the ears of dogs. You can call a dog. Det har jeg ikke lyst til lige nu. Så er brug til et andet. Okay, jamen det var så en dead end der. Det var ikke rigtig det, vi skulle. Så må vi jo finde ud af, hvad ellers vi kan. Kerosene. Nu er hun armor key. Kæft, for kan vi komme mange steder hen, når den armor key dernede. Jeg ved jo godt, hvor armor keyen er, men jeg ved ikke, hvordan fanden jeg kommer ud af det sted, uden at blive fuldstændig smadret. Ja, vi har dræbt zombierne her, ikke? Jo. Det er herinde jo. Death is only the beginning. Det er herinde, vi har et lidt problem. Death is the true essence of bliss. Hvordan er det så det her? Det
That is everything. Each helmet. Så det er det armor gen. Vi skal garanteret bruge helmet key for at komme ind i rummet bagved, så vi kan deaktivere mekanismen måske. Jeg har prøvet, da jeg havde sword keyen, og se om ikke jeg kunne lægge den der. Det kunne man så ikke rigtig. Men meget, meget god idé, vil jeg sige. Meget god idé. Hvis jeg selv skal sige det. Wow, Bodley, det bits til skålen. Der kan spushes. Oh, wow. Så hvis bare de så er landet i koppen. Jamen, det var så lidt, Bodley. Det var så lidt. Det bliver om noget måske endda lidt sjovere, når man er træt. Især når man spiller Resident Evil. Så lige om at åbne en anden dør her. Hvor mange var det, du gav mig der, Bodley? Holy crap, mand. 20... 40... 60... 80... 100... Wow! Tak for det, Bodley. Tak for det, mand. Damn. Jeg er så træt, at jeg ikke engang kan tælle. Og det var mere end 140. Der er 20. 40. 60. 80. 100. 140. 160. 200. 250. Oh my god. Ja, 230. Nu skriver du bare random tal. Så det stained glass window ligner en heks fra den anden side. Interessant. Det har du hele tiden gjort. Nå. Okay. En tornet plante, jeg aldrig har set før. Vi ved, der er ude... Det eneste, vi fandt ude ved hundene, hvor jeg, inden jeg døde, det var faktisk... den der plante-ting. Det var bare for at få mig til at lave math på stream. Nå. Hvad er det herinde? Implanter for armor. Tretten gange 20 for fan. 2 gange 13 med 0. Okay. Der kom skolelæreren lige ind med nogle regler. Den sidste er altså en 10'er. 32! Okay.
Har vi ikke været... Og der har vi ikke været herude? Eller har jeg valgt at lade være med at gå derud? Ja, vi har da været herude. Lige tjek min map engang. Ja, ja, det er jo herude i baggården. Næh, vent, hvad? Nå, jeg har været død, og så ikke gået ud, I guess. Næh, vent. Ej, det, jeg må da have været herude. 100 p, fordi det er herude, jeg fandt en nøgle, jo. Fra den anden side, hvordan fanden kommer jeg derind? Kral over hegnet! Det er perfekt, Princess. Det er... 2-in-1. Hernede, der har vi været. Dit bedste ork-forsøg. Eller er det en troll? Det er bare lige en ork. En rigtig greenskin fra Warhammer. Okay. Der kan jeg ikke komme ind, fordi der er låst. Okay. In progress. Ja, det betyder jo selvfølgelig, at vi ikke er færdige med rummet. Aha. Okay, en smork. Jeg vil, ja. Jeg er ikke så god til twitch-lingo. Så jeg kan gøre det herinde. Den er sygt. Og der er det her ur. And the two have run each other through the path destiny will open. Jeg kan ikke få lov til at gøre noget af det der ur der. A picture of two knights striking each other. The short sword has been thrust into the breast of one, while the other sword has pierced the head of the other. Og det har en anden relation til det der ur, men jeg ved ikke, hvordan fanden. What? Nå, det vil jeg altså ikke. Det vil jeg ikke stå ved. Men kappa er jo, altså, man skal jo lige lære det, ikke? Jeg kan altså ikke huske, jeg har været... Jeg ikke har forstået... Nå. Lad mig bare se. Så den lange korridor, hvor hundene kommer ind af vinduet, den er vi ikke færdige med endnu. Okay. Ikke færdige derude endnu. På balkonen. Vi er ikke færdige herinde. Nej, det er vi ikke, det er klart. Vi
færdigt det er. Jamen du, de der typos der. Champion. Samme maske. Nå, jeg sidder godt og grundigt fast. Der går ikke så længe. Ikke nu, men der går ikke så længe. Så begynder jeg at spørge om råd og hints, men ikke endnu. Ikke endnu. Ned i safe-boksen og se, om ikke der er et eller andet, vi kan bruge til et eller andet. Men hvorfor bruger du så den der kappa-emoji, hvis ikke den er sarkastisk? Hov, botany! Uses of medical herbs. Ja. The green herb recovers physical strength. The real neutralizes natural toxins. However, the red herb has no real effect by itself. We have found that mixing green and red herbs results in magnified effects. Den minder mig lidt. Okay. Hey, en lighter. Haha. Er vi så færdige igen? Ja, vi er. Nu har vi en lighter. Så kan vi antænde. Kan vi antænde ting, som for eksempel lig. Det ved jeg, man kommer til at skulle bruge senere, men jeg ved ikke på hvad for noget. Det er godt. Lad os prøve at brænde ham her. Not taking any chances. Jeg er død. Jeg er brændt. Er der ikke en shortcut til det der map der? Nej, det er der ikke. Hvor kom det her med, der er låst og lukket? Det ved jeg sgu ikke, om den hed. Det er i hvert fald en død zombie nu. En endnu mere død, altså en rigtig død zombie, en ægte død zombie. Nå, okay, det eneste sted, jeg kan tænke mig til, vi skal hen i nu. Steffen Brandtheim, jeg er så træt, at jeg synes, den er sjov, og det er forfærdeligt. Var det forfærdeligt? Det er stop. Right bomber. Ja. Ja, der fik du mig godt. What, der var en kerosene ting her all the time. What? Okay, lad os lige se, hvad vi har. Vi har en blå gemstone. Hvorfor?
Åh, jeg ser den. Vi har wooden mount. Vi har en blue gemstone. Det næste Zelda spil, vi skal have gang i, Breath of the Wild. Jeg havde sådan set tænkt, det var Skyward Sword, men hvis vi får sådan en udgave til næste år, sådan en HD-udgave. Men der har Daniel sagt, at jeg vil spille, hvis, altså mindre der er, ikke er motion. Altså hvis der ikke er motion controls, hvis jeg har lavet en udgave uden motion controls, så vil Champion gerne. Men hvis der er motion controls, som man ikke kan spille på anden måde, så er det mig, der spiller Skyward. Hvis der kommer en HD-udgave. Men det kan jo også være, der kommer en HD-udgave af Ocarina of Time, og så vil jeg meget gerne spille det. Så det bliver nok noget genudsendelse af en art. Nu er vi sådan set næsten igennem dem alle sammen retro. Og Breath of the Wild har vi altså spillet flere gange. Det er rigtig retro, altså. Jeg skal se, det skal jeg have undersøgt, om det er noget. Jeg ved ikke, om jeg gider at spille... Er DS-spillene? Er du sikker på det? Findes disse i Wii U? Det må vi lige finde ud af. Vi må lige kigge på det. Jeg skal nok undersøge det. Det kunne være altså ret fedt. Jeg ved også, at Champion har spillet Minish Cap på Wii U. Vi skal kigge på det. Champion, du har sgu da spillet Minish Cap på stream for mange, mange år siden. Pytte, han er ankommet med den største troll-besked ever. Altså, det er jo angiveligt en CDI Zelda-reference i Age of Calamity, og dermed kan vi aflede, at Nintendo betragter dem som værende kanon nu. Og det må være CDI-spil til... Og det må være CDI-spillene i HD, de har planer om at udgive til næste års jubilæum. Ja, måske. Det er det bedste Zelda-spil, ja. Det kan man sige. Det er næsten kun derude ved plantestedet. Nej, du kom ikke igennem det, men du tog fat på det. Lige til mig, der skal huske dig på det. Kan du kun huske, du har spillet Super Metroid, eller hvad? Du har også spillet Metroid Zero Mission. Og det er noget med, der er en zombie her, lige rundt om hjørnet, ikke? Jeg ved ikke, om du spørger mig eller Champion. Jeg har ikke gennemført det endnu. Men jeg kom ret langt. Døde han af det? What the gift? Spencer Family Emblem. Hvorfor gør jeg hele tiden det der? Fusion. Du må skifte til japanske stemmer. Okay.
Måske skulle du bare først koncentrere dig om, at du skal spille Other M Champion. Og så kan du lave planer for, hvad du ellers skal spille derefter. Just an idea. Nej, det er ikke det, jeg skal. Brug den knap der. Du kan ikke gå tilbage. Du er det for svag. Ja, han gratis dakker det her. Og nu har han lovet Jonesy at spille Other M. Fusion er da heller ikke et Prime-spil, selvom der var en... Ja. Nu bliver jeg chillet dårlig. Vi har allerede set det her en gang. Jeg forstår ikke, at folk stadig spiller Age of Calamity. Det er ligesom folk stadig spiller Dynasty Warriors, whatever. Jeg har sgu ret sjov med det, må jeg sige. Jeg hygger mig ret godt med det. Okay, nu er det så herude, at det bliver sådan lidt spændende. Okay, der kommer en hund bag ved mig. Jeg må ærligt talt indrømme, jeg synes Age of Calamity er et fint Warriors-spil. På højde med med nogle af de dejligste Warriors-spil, jeg har spillet. Så der er jeg nok ikke helt enig, men du har jo selvfølgelig helt ret til din mening, Princess. Hvor er den hund? Kør så! Hvor er den her? Hvad fanden? Ikke bare! Ja! Fordi jeg kan jo ikke... afkode dig, når du ikke bruger kappa, vel? Men for helvede! Tak skal I. Jeg begyndte at lægge de der engbøbberne sådan ned.
Jeg kan ikke huske, hvad vi har gjort og ikke har gjort. Vi har fundet en lighter. I guess. Tak for bits, eller ips. Nu bliver jeg skudt den gang. Har vi sådan en nullægte det, eller hvad? Jeg er fine, så jeg burde ikke bare sådan lige akkurat kunne dø. What? Jeg så den slet ikke. Så dø jo, dorte kræ.
Der kunne jeg godt høre det, Dalek. Der lød det sgu som en abe. 16 totalt. Jeg ved faktisk ikke, hvor mange gange jeg døde sidste gang. Så jeg har ikke tænkt mig, at jeg gider at holde så meget styr på det. Skovtur? Nå nej. Det må du ikke sige, Fytte. Jeg kan ikke klare det, okay? Jeg kan ikke klare, at I har fortalt mig om Lisa. Ja, men det var faktisk lige før, at det gjorde, at jeg slet ikke ville spille Spiller Champion. Og lige før. Spørge noget som helst. Jeg har hørt noget om Cabin in the Woods og en Lisa, og ja, at det er meget hyggeligt, i hvert fald hvis man er 12 år gammel. Der er noget, der hedder Lisa. Nu har jeg en masse healing items her. Jeg tror faktisk, vi har ikke alt plads til, hvis jeg også lige skal have det der. Vi har mere healing herude. Det er fint. Så ved vi det. Will you take the chemical to use on plants? Yes. Okay, og så den næste rum. Der tror jeg bare, vi løber igennem og lader hundene løbe. Kom ind af vinduerne, og så det. Så tænker jeg en map. Der er også noget herinde, vi ikke har fået endnu, men... Shit, man. Åh, for helvede, chill. Det du skal. Gå nu ned. Så er jeg sgu glad, at jeg ikke spiller Chris. Nå, er der nogen som? Så er vi tilbage her. Okay.
Der kan jeg ikke komme ind, der skal vi bruge en helmet key, tror jeg. Vi skal finde noget med de der planter der. Okay. Kan jeg gå den her vej? Nej, ikke. Så er det her. Kan jeg tage noget skade? Nej. Nej, ikke. Der er et rum, vi ikke er færdige med hernede. Det herinde. Der er noget vi mangler. Og det er den, det er den der broken shotgun. Men ja, det er fint nok. Så tager vi den med, så ikke jeg kan vi. Oh crap, jeg skal ind til safe room og lægge i kisten. Det er okay. Det er okay. Smells faintly unpleasant. Okay. Sight. I guess. Okay, den her. Vi er done i den her. Der er ikke noget i den her. Det der wooden mount skal jeg lige have examineret. Examine. Oh! Okay. Huh. Chemicals to use for plants. Så jeg ved, hvor der er nogle planter, men jeg ikke destroy plant. Okay, så vi skal bruge den til at komme forbi nogle planter et andet sted. Okay. Sorry. Earth Basher. Og spørgsmålet, jeg har lyst til at gemme igen. Jeg bruger lidt for mange ribbons lige nu, men nu har vi fået nogle items. Så jeg venter lige, til vi har hentet den der shotgun der. Som er jo i styk. Kommer hunden i den her gang, så er jeg fucked. Så hvis der kommer det, så må jeg bare prøve at skyde dem. Især nu, når jeg tager den her. Er det så... Yes, det er 100% completion. Det er helt særligt, fordi det er, når der er completionist som dig, Pytte, så er det vel... Det
Der er det helt fantastisk. Fantastisk, skisk. Nu ved du sikkert også, hvad, hvordan og hvorledes, og hvornår du kan få alle tingene. Ekstra godt, okay. Jeg vælger. Det er det sidste increment, jeg kan bruge sådan willy-nilly. Bare fordi jeg er træt af at dø. Jeg kommer aldrig ud til den hylde med det her hastighed her. Jamen, tak til Yukiya og Jonty, jeg beklager min træthed, men jeg burde være mere frisk på torsdag, bare rolig. Jeg er tilbage igen med mere af det her. Så. Og jeg er på point med næste dungeon run i Deepest Dungeon. Hytte. Okay, der er et rum der, jeg ikke kan komme ind i nu. Fint nok. Det er bare de der herbs, der er herude på altanen, som jeg ikke har taget ind. Tænker jeg. Fuck, det lyd der. Tænker det er det her. Med mindre der selvfølgelig er noget med det her stained glass window. Det er det garanteret. Eller hvad? Nej, det er der ikke, fordi det andet rum er høbner tæller ikke, okay. Så skal jeg da prøve at it's not necessary to use right now. Okay. Freaking møl hele tiden. Det er de der små lyde, der kommer, når det er så stille, og det er bare vinden, der suger sig. Hvor er der en plante? En plante, der er overgroet eller noget andet. Genialt skummet. Så må man nok sige. Så vi prøver at gå ned i det dystre kælderrum hernede.
Og... Åh oh, nej, den har vi jo, ja. Det var en af de første gåder, vi løste. Det er de her creepy masker. Det kan jeg sgu godt forstå, det der med, man tror bare, der sker et andet hernede. Creepy ass fuck. Nå, der er jeg faktisk ikke rigtig noget. Jeg får det også bare dårligere, den der metalliske. Den er jo så ondt i maven af det, man. Og så den der skæve. De skæve kameravinkler også bare sådan. Jeg har det meget bedre heroppe af en eller anden grund, selvom det også er mega creepy. Kirkegårdsagtigt. Cause this is thriller night. Prøv at høre Incast, så ved man, hvor det var gammel Spitsan var, da hun spillede, eller ikke spillede, men da hun så hyttespillet Resident Evil. Champion. En kinesisk urte. Så fanden i Doom, nummer 6. Damn. Det er også rimelig hardcore, vil jeg sige. Nå. Jeg skal snart tage mig sammen og få noget hjælp, tror jeg. Jeg skal lige prøve noget, dog inden jeg beder om hjælp. Silent Hill. Ubehageligt. Der tror jeg heller ikke, jeg var mere end. Ja. Det er omkring. Gå væk! Gå til billedet. Stueetagen. Til venstre er der et rum, hvor du kan bruge plantekunden. Okay. Stueetagen til venstre. Der er også noget med det der, at er det Spencer-emblemet det her? Og så er det et eller andet med,
Og det vil jeg ikke have plads til det. Jeg har ikke nogen nøgler. Jeg har brugt sort key og smidt den væk, fordi at den ikke kan bruges mere. Det er ikke noget i køkkenet lige her. Der er der en zombie rundt. Åh nej. Det der, det er Kenneth Brandt. Ikke Kenneth. Kenneth Steffen Brandt, sorry. Kenneth Brandt. Okay. Jeg er træt. Jeg ved ikke, hvad der sker. Stop så. Ja. Jeg tager lige mig igen. Kæft, mand. Skolen i Silent Hill. Fuck. Et creepy sted. Lige meget, man havde walkthrough guide ved siden af, eller ej. Holy shit, den var hård. De prøver noget her. Det er så også et gyserspil, så jeg ikke siger noget, champion. Oh, ja. Oh, her fy. Rough. Real rough. Real rough, wow. Det er godt, det er en dansk stream, det her. Real rough. Er det nu, det falder af? Fuck. Fuck. Du er ikke det, vel? Nej. Jeg vil bare tjekke det. Nej! Skal jeg gå ud til title screen og load? Ja, det gør jeg. Har jeg fundet noget? Jeg har fundet emblemet. Det er okay. Det kan vi godt kunne hente. Ja, det er altså også det mest creepy sted i Resident Evil 4, tænker jeg. Det må jeg sige. Der føles det som Resident Evil Original igen. Jeg tror, mit første gyserspil var nok Silent Hill. Og så var det næste, jeg købte faktisk, det var Resident Evil 2. Det købte jeg i Tyskland i en grænsebutik, fordi det var på tilbud eller sådan noget andet stil. Og det var lidt af en fejl. For jeg vidste ikke rigtigt, det var et gyserspil, så jeg købte det spil, og der skete aldrig rigtig mere, hvad jeg skal sige. Må det ikke bare gå i seng? Selv gå i seng, tænker jeg.
Jeg kan ikke huske, hvordan coveret så ud. Jo, jeg kan godt være, jeg vidste, at der er gyserspil, men jeg tænkte, det er sikkert ikke så slemt. Jeg har spillet Silent Hill, eller sådan noget i den stil. Jeg har spillet cirka en time, måske halvanden time. Så kom jeg til den der korridor, hvor der kommer zombiearme ud af væggene. Og så kunne jeg ikke mere. Så måtte jeg tage en lang pause, så spillede jeg det ikke rigtigt, før jeg fandt ud af, at jeg havde sådan et cheat memory card til PlayStation 1. Og jeg kunne få sådan unlimited ammo til rocket launcher og og så machine gun. Så gennemførte jeg det. Nå. Hvad var det, jeg ville? Jeg ville finde Resident Evil 2 cover app. Okay, det er faktisk rigtigt. Det, jeg tænkte faktisk ikke, det var så uhyggeligt, det cover dengang, af en eller anden grund, fordi det cover var på en eller anden måde bare sådan lidt, nå okay, det er sådan rimelig sejt med skelethovedet eller whatever. Og så kiggede man bagpå, skal jeg se en gang, bagpå, sådan en eller to. Bagsiden, det ser sådan rimelig badass ud, fordi det er sådan, render rundt med pistoler og skyder og ting og sager. Zombier, whatever, det skyder man jo bare. Nej, det gør man ikke bare. Jeg er vist lige på to. Og det er... Okay, det er så godt nok GameCube-coveret. Men, prøv at se her en gang. Jeg mener også, det er sådan her PS1-coveret så ud til, i PAL-udgaven, altså de billeder, der var, og så fronten, ikke? Men det er så til GameCube, det der. Jeg kan åbenbart ikke finde det til toren af en anden grund. Nej, den ser sgu sådan her ud. Jamen, det er til Dreamcast. What the... No. Anyway. Ja, det er sådan, der jeg husker coveret. Jeg er ikke helt sikker. Ja. Altså, Resident Evil 1 kom i remake-udgaven til GameCube. Og så var det lidt skuffende faktisk, at toeren bare kom i nærmest direkte port. Men Resident Evil 4 blev en kæmpe succes, så vidt jeg husker på. Altså det var der, jeg blev sådan rigtig... Det var faktisk, at jeg spillede 4'en første gang, det var på GameCube. Nå, hvad fanden var det, jeg skulle ned og hente det der emblem nedunder? Yes. Retog til en Nintendo 64, what? Det vidste jeg ikke engang eksisterede. What? Kører det lige så godt som PS1-udgaven, eller kører det bedre, eller hvad? Det burde det jo gøre nærmest på 64'eren, selvom det selvfølgelig er cartridge-based. Og der er noget skridt ned i hvad? Så skal du have to disks på... Nej, det kan ikke passe. Hvordan har de gjort det, Pytte? Det forstår jeg ikke. Det forstår jeg ikke. Hvordan har de rent sådan hukommelsesmæssigt med disk og så videre? Holy crap. Wii-versionen var også god, Champion, men jeg spillede det oprindeligt på GameCube'en til Common Play arrangement engang. Ja, jeg skal hente emblemet, og så skal vi derover, hvor jeg skal prøve at se, om det er det rigtige. Så skal vi se, om vi ikke lige kan få noget progress inden da. Og hvis jeg ikke kan få progress i den her stream, så det første jeg gør på torsdag, det er at spørge om hjælp.
Det eneste grund til, at jeg ikke har taget det her emblem, det er simpelthen fordi, at jeg ikke havde plads på det tidspunkt. Der havde jeg ikke fået nogen storage box endnu. Undskyld mig. Jeg er altså også næsten 10. Ja, op her. Er det kun den hardcore Resident Evil kerne, der sidder tilbage? Nej. Ej, der sidder også nogle lurkers. Lurkers. Altså, når jeg får den armor key der, så kan jeg komme til at åbne op for så mange rum. Det er vildt. Helmet, der er et par stykker, i hvert fald over omkring. Så er det helmet key, jeg bruger for at få armor key. Men jeg vil ikke sige, om det er rigtigt eller hvad, men det er min teori. Scotty, han lurker. En lurk-omdrejer. Yes, det er sidste gang, vi kan komme igennem den her dør fra den her side. It better be freaking worth it. Er du død? Ja, det er du. Super. Ah, det er sgu også okay, buddy. Man skal lige... level. Og nye levels. Død. Hallo? Du er død. Okay. Og det var ikke her. Det var ikke her, der var det der. Fuck. Nå, vi fik nakkehund. Det er okay. Der er et sted, hvor der er sådan et... Og det var helt overvandring. Nå. Det var måske... Ej, jeg har misforstået det så. Oh. Den skal vi så bruge det andet sted. Grab, grab, grab. Nå, okay. Har vi ikke fået alt det? Nå, nej, det er rigtigt, der ligger nogle herbs der. Har vi ikke fået alt det den gang, hvor der er hunden lige nu? Hvorfor er det egentlig den der nål? Kompasnålen, det er som om den peger i en retning. What? Hinder den om, hvor man skal hen? Det kan ikke passe. Jeg læser vel for meget ind i den. Det må jeg næsten gøre. Ej, lige de sidste item. Nej, fuck det. Jeg dør ganske. Jeg bliver nok nødt til at load anyway. Sådan der, nu kan du høre det hele sådan dejligt. Oh. Oh.
Hallo? Nå, det er bare Hancock Magazine. Bolle, han er også fed. Fed udlands. Ah. Jeg skal skubbe den anden vej. Det lyder jo hyggeligt. Der var findes monkey. Men zombie Ava, det minder mig om 28 Days Later. Okay, er vi så færdige? Nope, not yet. Oh, det er fordi den dagger ligger lige der. Så er vi done. Wow, det var ikke, det var ikke engang noget. Ja, nu går den røde... Giden den røde nål, den bare peger imod... rum, altså røde rum, der ikke er blevet undersøgt til fulde. Nu, jeg ved det ikke. Jeg er stadig irriteret, at jeg ikke kan komme derind. Det skal man nok finde ud af. Krukkerummet. Krukkerummet! Okay. Nu siger pilen mod vest. Den røde del af bilen i hvert fald. Men mindre det selvfølgelig er den om, det omvendte sted, ikke? Nej, det burde det ikke være. Er der noget her? For det er som om den... Nå, fuck. Det er min orientering. Det er min freaking orientering. Nej. Nej. Den røde pil, den betyder... What does it mean? Hvorfor rykker den så, når jeg bevæger mig? Hvorfor drejer mig? Åh, nej! It's a long day, I guess. Det meste af natten og dagen og... Nå, på den måde, ja, det ved jeg ikke. Jeg har spillet siden jeg var 5 år gammel, så, you know. Holy crap.
I hygger jer på min bekostning. Det er okay. Det er okay. Sådan er der stream. Nå, Jill. Vi finder os nok ikke ud af mere i dag. Det gør vi sgu nok ikke, dog. Husk, vil jeg også gå ned i køkkenet igen og kigge. Det er okay, hvis vi dør nu. Fordi... Jeg har dræbt en masse hunde og sådan noget. Åh, så hjælp med dine files. Mansion 2. Nå. Aha. Aha. Spiller du også Resident Evil 1 eller hvad, champion? Men du må jo tænke på, at jeg har ikke spillet det før. Så... Vi skal prøve det altså. Vi skal prøve den der dog whistle, inden vi smutter. Nej, men dejligt. Du må tænke på, at det her remake-udgaven er på Switch. Der kan du spille uden tank controls. Der er original, og så er der alternate. Og alternate. Oh. Det styrer på en helt anden måde. Det, se, da-da, så kan jeg bare vende på en tallerken. Ja, det går faktisk meget godt. Altså, jeg kan godt forstå, hvorfor champion han godt kan lide den her movement. Den er mere... Det er mere flydende, men... Gimbal Zombians Collision, okay, sygt. Så hvis jeg havde været ved min fulde fem, da jeg startede det her playthrough, der havde jeg altså bare valgt at sige alternate controls for min egen skyld, men jeg vil have en traditionel oplevelse, så jeg spiller altså med tank controls. Det svarer til easy mode. Det er en autentisk oplevelse. Correct. Very correct. Nå, Jill, vi skal have fat i den der.
Hvad skal alle de der røvfananer altså? Der er ikke virkelig lavet så mange quotes for tiden. Men det kan være, at vi er jeg og Teddy ikke siger lige så mange sjove ting. Det har garanteret været i den der bane med... jeg skal finde et godt sted her. Det her er en god vinkel. Jeg har sikkert været i den der Hiriko Harbor-bane i Sunshine. Fuck, hvor mange er der? Ja, er der. Så stop dog. Stop! Dumme dyr! Nej, jeg vil ikke dø, Stop! Og så menu. Ej, jeg er kun på caution. Okay, kun på caution. Sådan. Jeg ved det godt, Chairman. Men jeg vil jo lige prøve det her først. Så vi kan få noget progress. Den ødelagte shotgun, den ved jeg godt, hvor man får. Jeg har endda fået den i det her playfield. Men tak, det var et godt hint. Det var en god måde, du gav mig det hint på at bytte. Kig i dine filer. Jeg ved ikke, hvad jeg skal bruge det der. Tjek halsbåndet. Åh. Det er sgu da rigtigt. Det var den der... Er det en nøgle? A coin was hidden inside the collar. Oh, det er sådan, vi får armornøglen. Ja. Fuck. Nu skal der gemmes. Nu skal der i og med gemmes. Jeg sagde godt, at jeg ikke ville gemme mere. Sådan nu, nitty willy, men... Ja, dejlig, ikke? Nu giver du mig for mange hints. Jesus. Okay, så ved vi, hvad vi skal for at komme videre. Oh, fuck, man. 3 increments. Hop over vandet. Nå. Det var det for denne gang. Det var Resident Evil fortsættelsen. Jeg fortsætter med endnu mere Resident Evil på torsdag klokken 19:00 til 22:00. Tak fordi I kiggede ind. Jeg tænker, vi lige ser, hvem der er online.
Er der nogen, der spiller noget Nintendo-agtigt? Det er der. Det er der. Face, han spiller Pokémon. Alle mine andre kanaler, jeg følger, de spiller World of Warcraft. Så... ja, lad os smutte over til... What? Har I set, der er kommet en ny? What? Okay, det skal vi se. Ja, anyway, det skal I kigge på. Der er kommet en anden prediction commando. Det bliver sgu meget fedt at prøve. Så... men ja, jeg håber da, at I... I har haft en god stream. Det har jeg i hvert fald. Så tak fordi I kiggede ind, og så ses vi på torsdag. Hej hej.